Sådan med Nå, det kan jeg ikke. Skal jeg have nogle drone-level? Nå, nu skal jeg heller ikke miste mit ski. Jeg bliver lige træt, da man kan ikke takke dem. Nu kan jeg betale mig lige slukke det der. Nej, jeg kunne ikke takke de der droner der. Så vil jeg tage dem op. Altså de jammer dem, jeg kan ikke få lov til at takke, så jeg kan ikke, dronerne kan ikke angribe. Jo, nu kan de den. Gate target. Du skyder på den der. Altså, når jeg ikke kan låse droner, så kan jeg ikke skyde på dem. Nu vil jeg miste mit skib her. Så nu er der en tilbage. Så jeg tror, der står 36.000. Så det er måske meget godt. Jeg er klar ud 05. Så der var sådan en våben. Det koster 300.000 som våben her.
Der fik jeg min droner der. Det var heldigt til at glemme min drone. Så står der skal. Skal medium drone. Medium drone operations. Så det var godt loot. Den der 316.000. Så klokken 11, jeg tror vi må stock, så prøv at se, man skal lige lave sådan et mine waypoints.
så må fortsætte i morgen eller en anden dag og lege med den her. Klokken 10:55 der. Så bare jeg kan mine 400.000, så er det noget, der tæller, når jeg har så lidt penge. Altså, så man får en 500.000. 500.000 på mine 2.000 væltes bare, så gør det selvfølgelig. Ikke med den her, med min Ventura. Lad os stoppe skibet. Jo, så. Så lad os dog skal lige have den sidste chat med dem. Strøm på. Det var ikke meget. Så lad os fortsætte en anden dag. Klokken er 10 nu. Nej, det er ikke. Klokken er 11. Jeg vil lukke det her. Må lege med det her skib en anden dag.
Switch. Så jeg vil lukke og sænke. Luk og sluk. Nu.